Hvad sker der derude? Pemi her. Mere fokus på undergrunden. Det vil altid være en ting her på kanalen, tænker jeg. Skriv en DM, hvis du som undergrundsartist også gerne vil have en reaktion på kanalen. Victor, som jo lige ved første look på coveret her, ligner så meget, hvis Josef, du ved ham fra Josef og Elias, hvis han havde en storbror. Det er det første, jeg tænker på, når jeg ser ham. Det må være Josefs storbror. Nå, singlen, jeg mener det er debuten, hedder Bedste Veninde. Og det der så faktisk er lidt interessant, det er, at det er Mantra, der har produceret den. Og det er sådan en, jeg mener det er en YouTube producer, som vist også har været ind over nogle Sivas ting. Altså du ved, hvor de har fået fat i nogle beats derfra, så har de selvfølgelig justeret, du ved, finpudset og så videre. Og den her gang så er det faktisk Sins og Volkan, der har været med ind over tekstarbejde. Og du ved, Sins har været med til at pille lidt ved beatet og sådan nogle ting. Så jeg er meget spændt på det her. Jeg forventer egentlig, at niveauet er ret højt. Det må det næsten være. Altså, de der mennesker, de er jo for dygtige. Sins har jo rigtig mange års erfaring. Volkan, like, det samme faktisk. Sikke et hold. Jeg forventer, at den her debut her, den er fucking varm. Let's go. Jeg burde have vidst det fra starten. Ja, hun var varmere end endnu varmere krop og en sexkriminel. Pas på, pas på, pas på, pas på. Du var på farten. Men du kan aldrig nogensinde lade en player om at spille spil. Spil, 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 spil. Spil, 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 spil. Gider ikke at lave en scene. Jeg har... Og det er så meget sinds, der har været ind over de her toplines i starten her. Jeg kan bare høre manden har igennem sangen på en eller anden måde. Det lyder rigtig godt. Fornøjelse at lytte til indtil videre. Lad os høre videre. Gider ikke at lave en scene. Jeg har bedre ting at se til. Hvem siger at jeg ender alene? Jeg laver bare din veninde. Jeg har hørt det meget bedre at hæve sig. Så jeg laver din veninde. Din bedste veninde. Hun har faktisk lige skrevet til mig. Og hun er en af dine mange veninder, som der har liket mig. Og de vil komme lige så hurtigt, som hvis jeg rejste mig. Jeg har hørt det meget bedre at hæve sig. Jeg rammer dig til du får ondt. Jeg kan heller ikke lade være med at tænke på sådan, du ved, jeg har ikke lige været inde og undersøge det faktisk, men den her sang burde have en masse liv på TikTok. Jeg kan bare høre nogle enkelte clips herfra, sådan du ved, like, lave noget larm på TikTok, du ved. Det er det, jeg tænker altid med alle nye artister. TikTok, TikTok, TikTok. Kom nu. Der var lige noget omkring overgangen fra vers til, du ved, enten brug eller omkvæd, som jeg lige skal høre det igen, du ved, som jeg skal lige mærke, hvordan det føles igen. Ellers så, du ved, stabil listen indtil videre, synes jeg. Vi skal høre videre. Jeg rammer dig til du får ondt. De kan se det når du går rundt. De har historier til din dagbog. Jeg er den sidste du bare switch op på. Hun ved godt. Hvis du tænker løgn lige er fundet. Var den luret siden sidste måned. Jeg rammer aldrig forbi. For kun når vi stakker dig vil jeg høre dig skrige. Gider ikke at lave en scene. Jeg har bedre ting at se til. Hvem siger at jeg ender alene? Jeg laver bare din veninde. Jeg har hørt det meget bedre at hæve sig. Så jeg laver det. Ej, det er sådan, jeg ved det ikke, jeg har sådan en følelse af, at sådan, det bygger op til et eller andet vildt. Sådan, så kommer det der vildt, ikke? Altså det lyder stadig stabilt, det var sådan, like, der må gerne ske noget mere, tror jeg. Enten i beatet eller i viben på en eller anden måde. Sådan like, wow, vi er deroppe af. Men ja, vi skal lige høre den færdig. Så jeg laver din veninde, din bedste veninde. Hun har faktisk lige skrevet til mig. Og hun er en af dine mange veninder, som der har liket mig. Og de vil komme lige så hurtigt, som hvis jeg rejste mig. Jeg har hørt det meget bedre at hæve sig. Fresh starter det ud. Og se, lige præcis hvis det der, du ved, hun er en af de der mange veninder, som der har liket mig. Like, hvorfor er det ikke på TikTok, du ved? Og så skal folk bruge den sound og så videre. Like, der må være alt der. Hvad skulle du også med de andre bumser? Ærlig, jeg forstår, hvorfor du er vred. Jeg ligner en, der er imod blad. Det var dig, der altid sagde, at jeg var pigeglad. Men nu ser du, at jeg gør en anden pigeglad. Du vil starte på ny, men har nu endelig lært dig at kende. Jeg er nu min kvinde. Jeg lavede lige din veninde. Jeg har hørt det meget bedre at hæve sig. Så jeg laver din veninde, din bedste veninde. Hun har faktisk lige skrevet til mig. Og hun er en af dine mange veninder, som der har liket mig. Og de vil komme lige så hurtigt, som hvis jeg rejste mig. Jeg har hørt... Det der, næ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 n
Altså jeg vil sige med det samme, du ved, Victor udstråler så meget potentiale, så jeg glæder mig til at finde ud af, du ved, hvor langt når Victor her. Er han en af de der artister, som har udgivet en single nu, så går der 9 måneder, før vi hører fra ham igen, eller hvad er vi ude i? Victor, det her det er et seriøst godt stykke arbejde, jeg synes du kan være stolt af det, og jeg glæder mig til at høre mere, ærligt talt. Gå ind og fortæl mig nede i kommentarfeltet, hvad jeg synes om Victor. Det er poppy vibes, men jeg synes også det er på. Jeg synes der er nogle rigtig gode elementer, og jeg tror at man skal være stolt af sådan en debut her, ærligt talt. Skriv hvad I synes. Tak fordi I ser med alle sammen. Peace.